Hej, jeg hedder Okan. Hej, jeg hedder Tue. Og hej, jeg hedder Laurits. Vi er nogle unge mennesker, som går på Risskov Gymnasium. Derfor ved vi, at mental sundhed er super vigtigt. Statistikken her viser, at der gik 141.000 unge på en gymnasial uddannelse. Ud fra de tal, så har vi 15-20%, der har eksamensangst. Det er et problem, og det skal der gøres noget ved. Psykiske problemer blandt unge, for eksempel stress, depression eller angst, har i seneste år været udbredt så super meget på gymnasier og folkeskoler. Unge de føler ikke, de har råd til det, eller økonomiske midler, eller ventetiden er super lange, altså hvis de kører den via den offentlige. Det der resulterer sig i, at hvis de går med deres problem alene, og det er så bliver så forvaring, altså form for forvaring i deres tilstand. Derudover så kan unge, der ikke har økonomisk adgang, føle sig isoleret og miste troen på, at der er nogen hjælp at få. Du har garanteret følt dig stresset for et gymnasieliv, og det er også ganske normalt. Den her statistik, den viser hvordan, at hvis du er en pige, skal du især passe på. Eksamensangst er noget, der er bredt udbredt i gymnasierne i Danmark, og derfor vil vi gerne sætte et stop for det. Men hvordan gør man egentlig det? Så nu vil jeg tage de økonomiske briller på. Vi vil i hvert fald ende på budgettet i Danmark. Vi er nummer 8 af de lande, der donerer flest penge til Ukraine. Det er selvfølgelig et problem, at der er krig i verden. Men når vi er et så lille land, så har vi også vores egne problemer. Og de problemer har vi blandt andet med de unge, som har det dårligt på gymnasierne i forhold til eksamensangst. Selvfølgelig er et krig et problem og et voldsomt emne at snakke om. Men når vi er et så lille land, så har vi også vores egne problemer, vores egne ressourcer, som skal tages af. Og blandt andet er en af dem psykologhjælp til unge, men også psykologhjælp i Danmark. Vi har en rekordlang venteliste til psykologhjælp i Danmark. Ikke kun blandt unge, men også blandt voksne. Derfor vil vi lave nogle ændringer i vores budget. Vi vil sætte flere penge af til psykologer, så der ikke er så lange ventelister. Og vi vil sætte flere penge til at uddanne de unge psykologer i Danmark. Ligesom vi i 1950'erne lånte sygeplejersker ud til Norge og Sverige, vil vi gerne have lidt igen for det. Så derfor vil vi gerne låne nogle af deres psykologer. Selvom vi har en bred koalition hen over midten i Danmark, så vil vi stadig kigge på, hvilke partier, der vil støtte op om os, og hvem der vil gå imod os. Lige nu står det til, at Socialdemokratiet, Enhedslisten, SF og Alternativet vil støtte op om os. Blandt andet har Socialdemokratiet bakket op om støtten til psykologhjælp før. Og en anden ting er også, at i de socialistiske partier, så synes de, at sundhed det er en del af velfærdsstaten. På den anden side har vi Venstre, Dansk Folkeparti, Det Konservative Parti og Liberal Alliance, som er imod det her forslag. Det er blandt andet fordi, de har fokus på individuel ansvarlighed og privat finansiering. Og det er i virkeligheden også fordi, at de vil undgå at betale mere skat. Fordi de her penge, vi skal have for at finansiere det her projekt, det er blandt andet for skat. Det er ikke fordi, vi vil hæve skatten, vi vil blot ændre lidt på budgettet i Danmark. Og nu skal vi snakke om aktørerne. For hvad er aktørerne egentlig? Jamen aktører er en person, en gruppe eller en organisation, som har en bestemt indflydelse inden for en politisk sammenhæng eller proces. I det her tilfælde, så er det, hvilke aktører, der kan have en indflydelse på, hvordan politikerne ligesom tager det her problem an. Hvis der er mange elever, der viser deres uenighed ved en... Og nu vil vi gerne snakke om aktører. For hvad er aktører egentlig? Jamen aktører, det er en person, en gruppe eller en organisation, som har en politisk indflydelse inden for et politisk sammenhæng eller proces. I det her tilfælde, så kan det være, hvordan elever, lærere eller andre organisationer, som kan støtte det her problem økonomisk. Vi starter med elever. Elever kan vise deres uenighed ved at protestere og ligesom gøre oprør mod samfundet. Lærerne kan ligesom være vores vidne til at se, hvordan eleverne ligesom kommer nervøst op til eksamenerne og klarer sig dårligere end forventet. Organisationer kan være med til at støtte det her økonomisk, så staten ikke skal hive en helt stor pengepunkt frem. Børnetelefonen eller andre SK'er kan også have en indflydelse der. Den rolle de kan have, det er, at de kan få det ud til sociale medier. Små reklamefilm eller små klip, der kunne være ude på internettet, kunne fange netop de unge. For vores problem i vores video,
det er at fange de unge i gymnasiet. Og de er nemlig på internettet. Sociale medier som TikTok, Instagram eller X er platforme, som de unge er på. Så for ligesom at belyse det her problem og ligesom fremme det så vidt som muligt, kan vi komme ud på sociale medier og brede det ud på den måde. Men det gymnasierne allerede gør på gymnasier, især i gymnasier, det er, at man simpelthen kan komme op på en studievejleder og så blive vurderet. Man skal cirka op til 3 samtaler, eller sådan noget, hvor man så bliver vurderet, om man så kan få psykologhjælp. Der skal være en vis grad for angst, depression eller angst. Det her, det synes vi så er et problem, fordi hvis man så bliver vurderet for, at man ikke kan få psykologhjælp, så vil det så være, at så er ikke alle sammen, der kan få psykologhjælp. Det her det er også ikke i alle kommuner og alle gymnasier, man kan få det her. Det er kun, hvis en vis kommune har en vis økonomisk grad, altså har nok penge til det her. Vi vil derfor gerne ændre på budgettet i Danmark og tage nogle penge, som vi f.eks. donerer til krigen og bruge på vores egne ressourcer her i Danmark. Ja, for vi mangler psykologer, og vi mangler også penge. Så for at have en rigtig cyklus, så skal vi ændre på nogle ting i samfundet. Ja, og det var sådan set det, vi synes, den gode idé om gratis psykolog kunne være.